Halløjsa. Sal. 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 Det var lige spændt på jer. Ja, Sal Samuel Søndergaard. Det er min mor, der er bestemt det. Det er jo sat med de vand på. Ja, det er en ordentlig syndblød over det hele. Jeg har fået en stor tur med saksen. Med saksen. Med saksen. Det er usikkert. Det kan jeg garantere dig for, det er lige nok det sådan, som du sagde der. Så tager jeg ud og tager noget sødt med noget saline. Vi ses. Sødt med noget saline.